blå øjne. Og du har også selvværd, jo. Du tør stå her. Selvværd er så sexet. Jeg kan sagtens sige en hel masse sådan. Vil du lige have den? Jeg synes jo også, det er en smuk kvinde. Jeg er meget optaget af skoene. Det er også. Har de også en historie? Kan du løfte lidt op i kjolen, og vi ser også til dine ben? Også flotte ben, flotte, stærke ben. Jeg synes bare, at hele det med stærke meninger og holdninger, det hele, det synes jeg er sexet. Nogle piger er sexet. Og naturlige piger. Og du er også en meget naturlig pige. Ikke? Og du har jo en flot krop, der bare fuldstændig harmonisk jo. Det kan man jo kun sige plus. Så tusind tak til dig. Jeg skal lige tilbage med. Så nu skal det også stå. Skal vi have træerne? Og hvad hedder du? Iben, ja. Vil du starte, Karsten? Jamen, jeg var vild med de kløb, som du har. De farver. Det kan du se. Det er jo ikke bare solbrændt, det er simpelthen bare stråler. Altså de øjne der, ikke? Ja. Det er sexet. Og så hestehale. Jeg er vild med hestehale. Ja. Prøv at se, hun har virkelig klemt i øjet, og hun er en ægte lohalspige. Det skal vi jo også lægge mærke til. Hun kommer herfra jo. Du flytter sagt i hvert fald. Det gør du ikke. Men du bor her. Men hvad? Nå, det er fint, men du bor her jo. Nå, du ikke. Og så den stemme, den er også bare så fræk. En stemme, vi skal lige høre en stemme, ikke? Det er jo også det indre, der tæller i sådan en konkurrence. Må vi høre? Fortæl lidt om dig selv. Hvad laver du? Hvad laver du? Nu skal jeg bare her. Må jeg høre? Okay, der er en lille forhindring der. Men det er jo en god stemme, du har. Jo, det er. Det er rigtig sexet. Det er jo en kvinde med en fortid, og det er altid spændende. Kvinder med fortid. Nej, det er frækt. Det er jo, hvad de indeholder, ikke? Det er jo, hvad de indeholder, kvinderne, og alt, hvad de har gjort før i tiden. Man skal ikke vide det, man kan bare mærke det og se det. Det kan man tydeligt med. Der er en masse liv der, og erfaring. Så det er frækt. Det er frækt. Okay, og så er hun rigtig brun. Ikke? Og har en rigtig fin, dejlig, blød krop. Kan man se, du har en flot hud. Karl. Flot hud. Så skal Smukt hår, smukke øjne og grønne øjne. Også her har skoene også vigtige. De er en smuk kvinde. Ja, og også naturligt. Og det med stemmen, der ved jeg ikke. Det kan måske hænge sammen med, hvornår hun kom i scenen i går, det ved jeg ikke. Og fine tænder. Og et smukt smil. Det er godt med en stor mund, jo. Og en lige næse. Men det er jo ærgerligt, at vi ikke selv ved, at vi er lækre. Og det er jo vigtigt, at vi ved det. Så det er det. Og tusind tak, I. Stine. Og du får Odense. Ja. Det er jo, ja. Jeg er på ferie og nyder at komme herover. Det er et sommerhus, mine forældre har herovre. Så er dine forældre her nu? Nej, de er på ferie. Du er alene nu. Du kender slet ikke nogen, der er lige her? Hvem er din veninde så? Okay. Så du er helt splinter alene, og der er ikke nogen, der kender dig her? Og dog, hvem kender dig? Så er der nogen til at stemme på dig. Men du er jo sådan en sommer, når sommeren er smukkest i Danmark, ikke? Danmarks skønnest. Det er jo lige der, hvor du er. Lyst hår og blå øjne og den sødeste lille rosenmund.
Hvad vil jeg lægge mærke til umiddelbart, hvis jeg sådan bare skulle vælge ud? Altså bare sådan, så vil jeg altid lægge mærke til, hvor åben man er. Altså hvor meget man tør åbne sit hjerte og give kærlighed til verden. Det synes jeg, du gør. Og du står rigtig flot, rankt med et åbent hjerte og tør at se folk i øjnene derude. Fordi du er jo kærlighed. Det er vi alle sammen her. Alle pigerne. Ikke også? Tusind tak skal du have. Så hvad er det dig? Hvad hedder du? Stina? 25. Du er også fra Odense. Eller hun var fra Næstved, men du er fra Odense så. Okay. Også fra Odense. Okay, I begge to fynboer så. Nej, så er det minder lidt om Langeland, ikke? Jeg er vild med det smil. Ja, og her har vi en brunøjet. Det er den første brunøjet, der er kommet frem. Og hun har nemlig et rigtig godt ansigt. Ja. Og det er nemlig en rigtig super flot smil. Der er nogle spanske aner. Ja, og det er smilet, der er den korteste vej jo til folk, og det kan du. Samtidig med, at du også har dine brune øjne at kigge og glimte med derude. Og så har du jo en virkelig smuk form. Du har en fin talje og en flot numse og fine lange ben og lange arme. Og du er sådan perfekt. Og så er der meget Sørens lille ting her. Hun har ballerinasko på. Det er noget af det frækkeste, jeg ved. Det er slet ikke stiletter og høje hæle, sådan noget. Det er feminin. Det er meget lækkert. Jeg synes, det ser sådan lidt italienske aner ud. Du ser sådan lidt italiensk ud. Nej, der er en spanske aner, som er meget lidt og fint. Og en fin hals. Du har sådan en svanehals. Smuk hals, de fleste af os man gerne vil have. Og en lille, fin hage. Det er helt taget en smuk ansigtsform. Så jeg synes, hun ser så godt ud. Synes jeg ikke? Jeg synes, du sådan. Vil du have mikrofonen? Vil du have den ikke? Tusind tak skal du have. Så har vi en rigtig dansk pige, der kommer her. Løjse. 15 år. Hvad hedder du? Lis Lohals. Og hvor kommer du fra, Maria? Lohals. Eller jeg kommer fra Odense. Men du bor her? Nej. Ja. Okay, så du er Lohals borger nu? Okay, så er der mange, der kender dig her jo. Hvor mange kender Maria her? Hvor mange er I? Lad os lige se hænderne. Ja, alle der kender. Ja, der er nogen, der støtter her. Det er godt. Ja, der er fanklub. Her har vi en dansk blondine. Ja. Med en flot barn. Og jeg vil godt være formand i hendes fanklub. Ja. Hvad vil du så sige, hvad vil du skrive til hende på hendes væg i sin fanklub? Udover at jeg vil være Udo number 1 fan, altså nummer 1 fan, det er klart. Så vil jeg sige, at hun er jo simpelthen så lækker med lyst hår og så den der frække frisyre der. Flotte øjne. Ja, helt vildt dejligt smil. Flotte tænder. Og hun har også lavet marcipan. Hun har også lige til at spise. Ja, hun har også den der hud, ikke? Og de lange arme. Ja. Så nu må du sige noget. Skoene, Søren. Skoene. Jeg synes jo også, det er en smuk kvinde. Jeg kommer til at tænke på sådan 30 år tilbage. Der ville jeg jo være meget optaget af skoene. Og hvis jeg havde været hulemand, så havde jeg gokke en ordentlig løn og slæbt den med hjem. I den heste her.